Mit navn det er Lone, og jeg har haft over 1000 jobs. Ja, faktisk så har jeg ikke haft et job i mere end en måned ad gangen. Ja, det er altså, hvad man kan kalde et talent, ikke også? Jeg har altid taget noget godt med mig fra hver eneste sted. Hvad kigger du på? Det har altså gjort mig til den Lone, som I alle elsker og kender så højt. Og nu er det altså på tide, at jeg giver noget tilbage af al den erfaring, jeg har taget med mig. Burger og pomfritter, det er noget, jeg altid har holdt rigtig meget af. Og som tidligere McDonald's-medarbejder, så kender jeg hele systemet indenfra. Det er altså en forunderlig verden, som de fleste ikke kender til. Det er lidt ligesom Narnia. Men nu vil jeg altså dele lidt ud af mine erfaringer. Jeg har jo altid sagt, at arbejde med mennesker, det er en gave, jeg kan give til folk. Og hvis jeg bare gør mit allerbedste, så er der altså en rigtig god chance for, at de gerne vil være ligesom Lone. Velkommen til McD. Hvad skal der ske? Kommer du egentlig her tit, eller hvad? Jamen, det er bare fordi, jeg er fri kl. 16 samme dag, så vi kunne måske lave en form for kørselsordning, hvis du kommer her tit, tænkte jeg. Så du lige smide Lone af derhjemme. Er dig, Dennis? Ej, hvor hyggeligt. Det er så dejligt, når du kommer forbi. Skal du bare have det sædvanlige? 50 nuggets. Jamen, det er godt, Dennis. Så ses vi bare til seniorbowling senere, ikke også da? Jeg vil bare gerne bestille en Banke, banke på. Kan I bare få lov til at bestille? Banke, banke på. Okay. Det er Orla. Kan I bare få lov til at bestille? Nej, ikke nu. Det er Orla. Okay, Orla hvem? All are single ladies. All are single ladies. All are single ladies. Okay. Kan jeg bestille nu så? Fandme grov, altså. Hvad skal du have så? Hvis man gerne vil ind i burgerbranchen, så er der altså 3 gode tips, Lone kan give jer. Tip nummer 1. Når der kommer mad ind, så skal maden jo også ud igen. Og de faciliteter, de skal altså være tip-top rene. Er du snart færdig derinde, eller hvad? Lone, hun skal til at gøre ren. Skal du have en hånd derinde, eller hvad? Ja, det var sgu da ikke det, jeg mente, vel? Hold nu kæft, jeg sgu da grov, altså. Men skal du det? Skal du have en hånd? Lone kan godt lige komme ind og hjælpe, hvis det er. Tip nummer 2. I en verden, hvor der er mere og mere madspild, så er det altså rigtig, rigtig vigtigt, at man lige minder kunderne om, at der altså skal spises op, når man er på McDonald's. Kan du godt spise alt det der selv, unge mand? Ser det ud til at være en ordentlig portion for dig? Jeg kan altså godt hjælpe dig med at få det ned, hvis det skulle være. Jeg hjælper dig bare. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at man sørger for at holde restauranten pæn og ren, og ligesom få smidt tingene i skralderen. Din mor arbejder her jo ikke, vel? Det gør Lone. Tak for hjælpen med at holde omgivelserne pæne og rene ved at lægge affald i de opsatte skraldespande. Samle lige det der cheeseburgerpapir op, der ligger der. Ja, det er dit. Tak for det.